være. Mm. Det er sådan, den skal være, mor. Fedt. Så skal der være lidt mere dertil, mor. Mm. Eller mor. Ja. Så skal du bare se. Eller mor. Prøv at se. Mm. Eller kunne jeg bare gøre det her? Det kunne du også. Det er sejt. Og så kunne jeg nå her. Ja, fedt, mand. Nå, den her. Mm. Så der. Så kunne jeg køre. Og Det er mega sejt. og det er ikke perfekt. Jo, det er det der. Hvem sagde sejt? Det gjorde jeg. Nej, mor, det må du ikke. Nå. Eller kan det være en hemmelig base? Det kunne det også være. Jeg er nødt til at gøre det der. Mm. Og så kunne jeg stå op, og så åbnede den her. Ja. Men, eller en varm bil. Ja. Så kunne jeg gå en 2 veje, mor. Ja. Det kunne vi godt se. Mm. Var det ikke en god idé? Jo. Er det Tarzan? Ja, det kunne det egentlig godt være, det hedder nu. Den hedder Nu går den vilde skattejagt. Var det ikke en god idé? Ja. Så skal jeg bare lave en vindue. Mm. Så skal jeg bare spørge, om jeg vil lave en vindue. Ja. Og så kunne jeg køre. Mm. Var det ret? Det er sejt. Ligesom bare lave den første gang, ikke? Jo, lige netop. Ja. Og så var den sådan her. Mm. Af min fødselsdag. Af min julegave. Mm. Det var sejt. Hvis far vil lave det. Ja. Tror du nok, far vil lave det? Ja, det tror jeg godt for han vil. Men ikke nedad. For der er 2 åbninger. Og så viser jeg dig, hvordan den virker, mor. Mm.
Og du kan ikke huske, om hvor den anden åbning er. Det ved jeg. Hej. Hvad laver du? Prøv at se, hvor... De skal finde en skat. Er der en i den der kanin? Ja, prøv bare at vente og se. Er det nogle røver? Nej, de to, de er heltene, men nu kommer røverne lige om et øjeblik og overfalder dem. Og stjæler diamanten. Er det røveren, mor? Det er røver. En af røverne, ja. Dem er der mange af. Stealing this song. I'm not trying to romance it out from under her. Well, wait a minute. Going for the stone was my idea. That's what all the good con artists want. Vil der heltene komme med? Mor? Ej, de skal nok bare vente og se. Det skal nok lykkes for dem. See how you like being stuck in. Holy shit. Er det også foran de der Det er bare alle sammen banditter. Der er mange banditter i den film der. Er det heltenes bil? Ja.